Seerne har, surprise, fået lov til at poste spørgsmål til jer på Big Brothers Facebook-profil. Big Brother har derefter valgt spørgsmål ud til jer, og som sædvanligt er de fleste spørgsmål for 24/7-seere. Disse spørgsmål kommer nu ind til jer. Vi vil derfor bede jer om at sætte jer ned i sofagruppen, og Big Brother har i dag udpeget Amanda til ordstyre. Hun skal styre slagets gang, så alle får svaret på spørgsmålene. Hvordan gør vi? I skal svare på de udleverede spørgsmål, et efter et i den lagte rækkefølge. Amanda bestemmer, hvornår et spørgsmål er færdigdiskuteret, og går derefter videre til næste spørgsmål. Chancen kommer cirka til at vare en times tid. Rigtig god fornøjelse. Tak. Okay. Ej, hvor er det fedt, det har jeg ikke prøvet før. Den er helt nyt. Spørgsmål fra Pernille til alle. Halløj i huset. Det virker som om, at denne uge har været rigtig god for jer. Vi har på den anden side kunnet se, at jeres humør har været væsentligt bedre. Hvad synes I selv har været det bedste i denne uge? Og væsentligt bedre? Jeg har da bare været totalt nederen. Jeg har bare været en sur karklud. Hvad synes I selv har været det bedste i denne uge? Skal vi tage en runde? Ja. Thomas? Halløj, Pernille. Jeg synes, det var en rigtig god ugeopgave. Jeg synes, den var rigtig godt fundet på. Det var stramt at skulle give afkald på så mange privilegier. Det var rigtig hårdt. Men der var også nogle sjove opgaver indimellem, som jeg synes var rigtig sjovt. Og der kom hele tiden noget, og det, at vi havde de personlige... Er den stadigvæk? Ja, du skubber den bare længere over. Nu er den væk. At der også var de personlige præmieopgaver, og at vi klarede det hele så godt, det har der påvirket humøret, at vi er ret seje. Og vi står sammen. Ja. Fedt. Word. Nexodus? Jeg ved sgu ikke. Fin opgave, fin uge. Der var jeg sgu ikke så meget der. Jeg har ikke så meget kommentar til den. Jeg synes ikke, den var særlig god. Jeg synes, den var kedelig. Jeg var det eneste, jeg fik lov til at sove kl. 9, og jeg havde ikke brug for bad, og jeg havde ikke brug for at ryge og sådan noget. Det er fint. Det fedeste, det var bare, at man kunne give ting til folk, man holder af herinde. Det er det. Værsgo. Hense? Jeg synes også, det var sjovt at se, hvordan folk reagerede, når de ikke fik deres søvn, og hvordan, når man ikke fik sine cigaretter, om folk kunne det, og når man ikke måtte gå i bad og sådan noget. Det synes jeg da er okay. Og så synes jeg, det var pissefedt, at vi kunne få lov til at vise hinanden, at vi gerne vil give hinanden noget godt ved at gøre noget skidt ved os selv, eller noget knap så skidt, eller gøre et eller andet. Det synes jeg, der var herligt. Og så... nej, med jer to, men nu sagde I selv, at I havde været sådan og sådan. Så jeg synes, vi har været helt vildt gode til, i hvert fald også Colts, at være sådan, wow, hey. Så det synes jeg, har været herligt. Jeg synes også, det har været fedt, at man har kunne kæmpe for hinanden herinde. Jeg fik desværre ikke mulighed for at kæmpe for en personlig præmie, men jeg kæmpede for guldpakken og havde en kamp med mig selv, som jeg kom igennem. Så det er jeg ret stolt af, selvom at det ikke var sjovt. Og jeg fik mit brev. Jeg synes, det er en rigtig hård uge, men at man kan komme igennem det, og man gør det, viser også rigtig meget, synes jeg. Så hård uge, men der er der også kommet noget positivt ud af det. Du fik det i hvert fald selv en sejr. Hvad siger du? Du fik det i hvert fald selv en sejr. Jeg fik selv en sejr. Det gjorde jeg helt bestemt. Jeg er lidt... jeg har en blanding af det, Thomas han siger der. God udfordrende uge. Og så også lidt af det, Hønse siger, at jeg synes, vi var gode til at hive hinanden op, når man lige kan mærke, at der er en, der sidder og hænger over ved sofaen. Hey, skal vi ikke lige gå ud og spille, eller skal vi ikke lige... gode til at holde hinanden i gang herinde. Nogen mere end andre. Ja. Og jeg synes personligt, noget af det, jeg var allermest glad for i løbet af den uge, det var min personlige præmie. Jeg fik lov til at spille FIFA 2012 også, og så fik jeg mit whisky herinde. Det synes jeg var så fedt. Ja, jeg synes også, der var en fed uge, fordi der har været noget hele tiden.
vi har hele tiden skulle kæmpe. Jeg har i hvert fald skulle kæmpe med at holde mig vågen, og har kunnet få taget mine privilegier fra mig på den måde, jeg har. Det ikke bare var fordi, at jeg har røget mine cigaretter for hurtigt, men jeg faktisk ikke måtte ryge, eller gå i bad, eller et eller andet. Det, jeg mest har været glad for den her uge, det har været min personlige præmie. Ikke fordi jeg var glad for præmien, men jeg var glad for at se, at jeg kunne være så... Jamen, at jeg kunne være så negativ omkring noget, jeg får. Jeg satte ikke pris på det. Og det var en øjenåbner for mig at få den her. Fordi det skulle nederen og bare sige, jeg skal bare have. Og så når de får noget ad, det gider jeg ikke at have. Og være så negativ over det. Og jeg var rigtig flov over min udmelding omkring den her personlige gave. Der er 2, der har kæmpet rigtig hårdt for min gave. I noget, jeg aldrig nogensinde selv ville kunne kæmpe for. Eller kæmpe i. Så jeg fik den her personlige gave, og fik muligheden for at se mig selv fra min allergrimmeste side. Jeg er bare et lille skarn, der sidder, det gider jeg ikke have. Hvorfor skal jeg have det? Jeg synes, det var en fed måde at få en øjenåbner på. Jeg er rigtig flov over, at jeg reagerede, som jeg reagerede. På alles vegne. Jeg sagde nogle rigtig grimme ting, og jeg var ked af, at jeg ikke satte pris på, at Nexus og Umar havde kæmpet for mig i den her åndssvage dragt. Og så er jeg bare så nederen over den præmie. Det er jeg sgu flov over, og jeg er ked af det, at jeg reagerede på den måde. Men det var et nyt skridt for mig, og det var en sejr for mig, at jeg har på en eller anden måde, jeg har nok ikke lært det 100%, men jeg har i hvert fald lært det måske en måned frem, at jeg skal være lidt mere glad for det, jeg får. Til alle. Hvad har været det sværeste for jer i denne her uge? Thomas? Det sværeste for mig i den her uge var at ikke at ryge, når jeg var følelsesmæssigt nedbrudt. Det plejer at være en ting, som jeg altid kan trøste mig selv lidt med. Det var rigtig svært, og så var det rigtig svært for mig at gå og føle mig så klam. At gå og føle mig så fedtet og ikke kunne gå i bad. Men også at skulle at sidde med mørke goggles på og spise og føle, at jeg sad og var et svin. Og gå på toilettet og sidde og skulle tørre mig selv med bind for øjnene og stå og prøve at beholde min værdighed ved. Nu så tørrer jeg det hele af bagefter, for hvis nu jeg har lavet et eller andet lort, jeg ikke kan se, og jeg står og skrubber og smider rundt med den der børste, jeg kan ikke finde stativet bagefter. Og jeg synes, det var rigtig svært at ydmyge på en måde. Nexus, hvad var det værste for dig den her uge, og sværeste? Bare sværeste. Jeg ved ikke. Søvn måske. Men det er også... Det har ikke været ikke at gå i bad efter spraytan? Ved du hvad? Det er sgu ikke noget, der var svært, fordi bare fordi jeg har fået en personlig gave, og så er det meget irriterende, man ikke sådan... Fordi folk har siddet og kendt det lidt sådan her. Folk har siddet og fået spraytan for min skyld, og så kan det være, at jeg ødelægger den, fordi jeg ikke går i bad. Det er mere sådan lidt, hvad fanden skulle I så gøre det for agtigt? Men det er ikke svært. Jeg vil gerne i bad, men det er også fint nok, den lød pæn. Jeg ved ikke, det er det sværeste der. Nej, jeg melder pas. Jeg synes ikke, der var noget svært. Jeg må sige, jeg havde en rigtig, rigtig god uge, fordi jeg havde pissehyggeligt sammen med drengene, og jeg har været aktiv hele tiden, og bare meget positiv energi for jer 2, 3 i hvert fald. Det må jeg sige. Det er det, der holdt mig op den her uge. Så derfor har det ikke været svært. Hønse. Jeg synes, det var hårdest at skulle nominere og blive nomineret. Og det var lidt svært at lade være med at ryge de 2 første dage. Men egentlig, jeg synes, det var svært 3. dag, da jeg var nede i 10 timer. Det var hårdere, end jeg måtte ryge de 2 andre dage. Det var det. Michelle? Der er jo ikke nogen, der er i tvivl om, at det sværeste for mig i den her uge, det har været, at jeg ikke kunne ryge i 3 dage. Det har påvirket mig rigtig meget. Jeg havde en meget stor kamp med mig selv, også fordi jeg ligesom Thomas bruger mine cigaretter til at få mig ned på jorden i stressede og pressede situationer. Og nu havde jeg det ikke. Hvad skulle jeg så gøre? Hvordan skulle jeg håndtere det? Så det har nok også været ret sundt et eller andet sted. Men det er helt klart været, at jeg ikke har kunne ryge. Ingen tvivl om det. Det var også svært at være døv. Det var ikke sjovt. Men det sværeste var klart mit rygestop. Mads? Jeg vil nok sige, at
Det var nok nomineringen, synes jeg. Det var lidt svært. Den gik jeg og spekulerede længere over, synes jeg. Og ikke rigtig kunne finde ud af, hvordan fanden. Men ja, det var nok nomineringen, der sådan gjorde Det vil jeg også lige hoppe der på. pressede mig Det er også lige mest. rigtig meget på den der uge. Jeg skal tisse helt vildt. Er det okay, jeg lige går ud? Ja. Var du færdig? Ja. Godt. Så går jeg ind og spørger min læber. Ja, selvfølgelig. Det er fandme i orden. Nå, jamen det sværeste for mig, det har været ikke at sove. Jeg vil også køre lidt. Hvorfor? Kan vi ikke vente 2 minutter, indtil de kommer igen? Ja, okay. Så de Nå, hører okay. det. Så venter vi. De vil da gerne høre det. Hvad skal du? Jeg skal bare lige tage en tår vand. Jeg skal lige huske at minde mig selv om, at jeg har dårligt. Ellers så sidder jeg og begynder at blive rask. Til Amanda. Hvad hedder den hårfarve, du bruger? Den er mega fed. Ej, hvor sindssygt. Var det ikke det lige, jeg sagde? Jo. Nej, hvordan? Nej. Jamen, Anja, det kan jeg desværre ikke fortælle, fordi at det er sådan, at jeg selv blander den. Fedt. Fordi Det der ikke er flot. nogen andre, der skal have den samme hårfarve som mig. Jeg er sådan lidt ego-trippet, hvad det der angår. Og spørgsmål fra Niels til alle. Savner I jeres svenske veninde? Jeg savner Annika rigtig Skal vi meget. bare tage den sådan? Det bestemmer du. Skal vi ikke det? Det vil bare savne. Er det ikke bare ja og nej, sådan lige hurtigt, Ja. eller hvordan vil folk? Hvad med dig, Thomasen? Savner du vores svenske veninde? Ja, lidt. Jeg tror ikke, han kunne huske navnet på hende. Vi havde kun Annika en uge. Vi havde Annika, som om hun var en lille hund. Men hun var lidt en lille hund. Hun var rigtig hyggelig at have her, og havde rigtig god energi, og jeg glæder mig til at se hende igen. Sådan har jeg det også. Ikke så? Skal I se hende igen? Ja, jeg vil også gerne se igen, men jeg vil ikke sige, at jeg savner dig så meget herinde, at altså, det er svært. kan man ikke Jeg har ikke engang kapere. tid til de andre beboere, der har været igennem så lang tid. Det er svært at tænke på, så ja, det er lidt for meget at holde. Jeg kæmper for det her, og kæmper for dem, der er her lige nu, og lige nyder dem. Så det er det. Jeg har ikke plads til at savne hende overhovedet. Hun har været her en uge, og jeg snakker med hende 4 eller 5 gange. Vi var i Sverige og hente hende. Ja, jeg synes, hun var ret sjov, da hun lå rundt og hoppede rundt ind i sengen der og sagde, jeg skal hjem i morgen, jeg skal hjem i morgen. Det var det, jeg synes, jeg fik af hende. Der var så meget der. Michelle? Jamen, jeg glæder mig også til at se hende igen. Hun havde en rigtig god energi. Og smittede rigtig meget på mig. Så jeg glæder mig bare til at se hende igen. Mads. Jeg savner hende på ingen måder. Jeg har næsten allerede slettet det. Jeg har glemt hende. Jeg har det lidt ligesom Hønse. Jeg talte også meget lidt med hende. Jeg havde jo godt nok den mission sammen med hende. Men ja, jeg synes, der er så meget, der fylder herinde, at jeg slet ikke har haft tid til at tænke på hende eller noget. Så ja, håber. Til alle. Hvordan er det efter så lang tid at have en uge med en almindelig nominering? Jeg tror, vi tager en runde, ikke? Ja. Thomasen? Det var sindssygt hårdt at skulle nominere i den her uge. Vi har ikke nomineret os selv i... Det er vist kun 2 uger. Men for 3 uger siden, da vi selv nominerede, der var det alligevel 4. Så selvom man satte en stemme på nogen, og det selvfølgelig er hårdt, så var det alligevel ikke så meget vores valg, som kom til at betyde noget. Det var seerne, der havde nogle større valgmuligheder. Jeg synes, det var rigtig svært, når vi i så lang tid ikke har haft nogen grund til at påpege negative ting ved hinanden, og sådan finde forskellen og finde grunden til, at man skulle stemme hinanden hjem. Og så lige pludselig blive mindet om, vi er i gang med det her spil, hvor vi ikke skal være bedste venner, hvor vi skal pege på nogen og på en eller anden måde håbe, at de skal forlade huset. Det synes jeg var rigtig, rigtig hårdt. Exodus? Jeg tror, jeg har haft en forfærdelig nominering den her gang. Jeg kunne ikke overhovedet få mit hoved til at fungere der. Jeg kunne ikke se nogen grund til noget som helst der. Jeg synes, alle herinde lige nu var så værdige, og jeg synes, folk har kæmpet på alle deres forskellige måder. Og jeg har haft det rigtig godt med rigtig mange herinde nu her. Så jeg havde det virkelig svært, og jeg havde det dårligt i 3 timer. Fordi det fyldte så meget, og jeg ville helst bare være alle sammen nået til finalen, og så fik vi svar der, og så bang. Men sådan er det desværre ikke. Hansen?
Ja, jeg havde håbet, at jeg kunne bruge de terninger der til noget med den nominering. Det kunne jeg ikke. Så jeg blev sgu lidt muggen og pisse irriteret, fordi så skulle jeg til at sidde derinde og stemme. Det havde jeg håbet, jeg kunne hoppe over. Og det var faktisk lidt hårdt. Ja, men jeg synes også, at det var spændende, at vi den her uge skulle nominere selv. Fordi at så begynder der jo ligesom at tegne sig et mønster, og du kan se, hvem der er sådan lidt af, hvem der har stemt hvor og frem og tilbage førhen. Også fra hvem der er røget hjem og sådan. Altså du tænker på, at man kan lave en matematisk udregning, eller hvad? Ja, lidt for nu, men også sådan for eksempel, at sidste gang, da vi selv skulle nominere, der fik Michelle og Alexander flest stemmer og blev nomineret. Og nu der siden er der røget 4 ud, og nu er der ingen af de 2, der er nomineret, så kan man jo godt sådan tænke lidt over, hvem der har stemt hvor og sådan noget. Ja, men man kan jo også ændre stemmer. Ja, selvfølgelig kan man det. Selvfølgelig kan man det. Ja. Jeg forstår godt, hvad men ja, det var noget lort. Det synes jeg, der var hårdt i hvert fald. Jeg synes, det også har været en meget hårdere nominering. Vi har som sagt ikke skulle tage stilling til det i et stykke tid efterhånden. Og det har faktisk været rigtig rart, at det ikke har været op til os, men at det har været mere tilfældigt et eller andet sted. Jeg synes, det bliver sværere nu. Vi er så få. Vi er kommet så tæt på hinanden. Jeg hader ikke nogen herinde. Jeg kan godt lide jer alle sammen, så jeg synes, det bliver hårdere og hårdere at skulle pege på nogen. Selvfølgelig, det er spillet, men man fik lige en øjenåbner, og det skal vi også. Der bliver ikke taget den beslutning for os. Videre. Jeg synes, at det har været godt, at vi selv måtte nominere den her gang. Jeg kan godt lide den variation, der er, hvor at det er tilfældigt nogle gange, og så er det nogle individuelle opgaver. Hvis man ikke klarer den, så bliver man nomineret. Så jeg synes, det har været meget rart egentlig, at vi er kommet tilbage til det her, og så næste uge er det måske noget andet. Jeg kan godt lide den variation, der er. Ja, så det ikke er det samme hver uge. Så det har egentlig været okay, at den... Jeg har det heller ikke stramt med, at det er almindelig nominering. Og selvfølgelig er det svært med nominering. Men det er ikke noget, hvor jeg sidder og tænker, fuck, nu skal jeg ind og nominere. Jeg ser det ikke som en dårlig ting. Jeg føler heller ikke nogen grund til at skulle finde dårlige ting ved folk for at skulle nominere dem. Det kan lige så godt være en god ting, eller en ting, man ikke er til fælles, eller et eller andet. Så jeg har det faktisk slet ikke så svært med de her nomineringer. Jeg kan godt lide alle mennesker, der er her. Jeg har også godt kunne lide de fleste af de mennesker, der er røget ud, faktisk næsten alle sammen. Men jeg ved også, at bare fordi de ryger ud af huset her, så kommer de ikke ud og bliver hængt. Det er et spil om penge, og det er et spil om at være her og have det godt, og ja. Det er ikke verdens undergang, hvis man bliver nomineret, eller når man skal ind og nominere. Jeg synes, det er okay. Det er dejligt at få at vide omkring, hvordan folk de ser det inde i huset. Jeg kan bedre lide de her nomineringer, end jeg kan lide de tilfældige. Fordi ved de tilfældige, der er det mit eget ansvar. Hvor ved en normal nominering, der får jeg at vide, hvad folk inde i huset ser. Der får jeg at vide, hvad de har valgt. Det er hårdt at være nomineret, det er fandme ikke sjovt. Men det er så også det. Så jeg synes ikke, at det har været så svært. Spørgsmål fra Bianca. Thomas, hvordan har du det med at være nomineret i denne uge? Jeg var rigtig ked af at blive nomineret. Jeg har været glad for, at man har haft mulighed for at kæmpe for sit eget liv de sidste mange uger. At man selv har kunne bestemme, hvor meget man vil lægge i det, og man selv bestemmer sin egen skæbne. Det er jeg vant til ude på den anden side. Jeg er vant til, at de valg, jeg tager,
de her konsekvenser for mig selv. Jeg bryder mig ikke om at skulle have ansvaret for andre. Jeg bryder mig ikke om, at andre har ansvaret for mig og min skæbne. Som Amanda sagde lige før, så er det ikke verdens undergang at blive nomineret, men det er rigtig, rigtig hårdt. Jeg har ikke prøvet at blive nomineret før, så jeg har nok taget det ekstra stramt, fordi jeg har været så meget bagefter med de følelser, I har været igennem, når I har været nomineret. Det er først nu, det går op for mig, at det kan egentlig godt være, at... Eller det er jo først nu, at alle de tanker omkring den anden side kommer op i mit hoved, og det er nok også derfor, jeg på en måde tager lidt let på det, fordi nu er det jo gået op for mig, at hvor jeg glæder mig til at komme hjem. Det har jeg ikke tænkt på før, fordi jeg ikke har haft muligheden for at komme hjem før. Dermed ikke sagt, at jeg håber, jeg ryger ud overhovedet, men det er jo bare gået op for mig, at... Der er også noget godt derude. Ja, netop. Men jeg ønsker, jeg vil hellere blive, end jeg vil hjem nu, men jeg er bare kommet i tanke om alle de gode ting, der er derude også. Ja. God forklaring. Ja, Kirsten Pia. Ja, spørgsmål fra Kirsten Pia. Thomas, hvorfor tror du, at du er blevet nomineret, og er der noget, du ville gøre om, hvis du fik muligheden for det? Hej igen, Kirsten Pia. Har hun også spurgt til dig før? Ja. Vi kan ikke rigtig snakke om nomineringerne, så det er svært at vide hvorfor. Men man kan jo selvfølgelig tænke, og hvad jeg tror, det kan være, at for eksempel den ting, der blev sagt over i helvede i sidste uge, hvor nogen sagde, eller sådan indirekte, at hvis man ikke har været nomineret før, så fortjener man at blive nomineret nu. Det blev sagt modsat, ikke? At hvis man har været nomineret før, så fortjener man ikke at blive nomineret igen. Ja, men på den måde, så kan man også sætte minus over på den anden side og sige, hvis man ikke har været nomineret før, fortjener man at blive nomineret. Sådan følte jeg den, og den har vi snakket om. Ja. Det kan også være, at ja, det kan godt være, at det ikke bare fordi folk synes, jeg fortjener at blive nomineret nu, men at folk tænker, at seerne ikke har haft mulighed for at bestemme, om jeg skal være herinde, og at det egentlig skal være op til seerne, hvem der kommer til at sidde som de sidste, og at de derfor nu skal have muligheden for at smide mig hjem, hvis de ikke har lyst til at se på mig. Det kan også være, at der er nogen, der ikke kan lide mig. Det kan være, nogen, der misforstår mig. Det kan være, at nogen, der tænker, hvis de peger på mig, så har de selv større chancer for at blive. Der kan være så mange forskellige grunde til det. Til alle. Hvordan ville I have det med vedkommende, hvis en freder sig selv, så Emmy mister hovedet og ville kunne spise hende? Det var en vigtig en. Lad os tage en runde. Skal vi tage den anden runde? Så vi tage den anden vej? Ja, det kan vi da godt. Jeg vil tage afstand fra personen, hvis der er en, der går ud og hugger i blokken der. Fordi så synes jeg, at man viser, at alt det der med, at fællesskabet og man værdsætter en andens nærvær som kammerater og veninder, og det smider man bare ud med det samme, i mine øjne. Hvis det nu var mig, der sad og var nomineret, og jeg går ud og hugger i blokken, så kan jeg jo risikere, at det for eksempel Nexus, der bliver nomineret, fordi jeg gør det. Og jeg dolker ikke Nexus eller nogen andre herinde i ryggen. Det er ikke sådan, jeg vil spille det her. Det er ikke sådan, jeg har lyst til at være herinde. Jeg skal også kunne sove om natten, og jeg kan ikke leve med det. Det kan jeg simpelthen ikke. Så jeg er ikke fan af den. Det tror jeg også, at folk ved herinde. Jeg tager meget afstand fra det. Og synes, at det er en grim måde at gøre det på. Ja, fordi det kan gå ud over nogen, som man holder af. Og det behøver ikke at være Hønse. Det kan også være Thomas, som jeg ikke taler lige så meget med. Eller Michelle. Whatever. Det duer ikke. Det er grimt. Michelle? Jeg vil ikke tage afstand fra nogen. Men jeg vil ikke kunne spise den. Så du kunne godt selv hugge i den? Det har jeg ikke sagt. Nej, men det var bare et spørgsmål. Det er bare meget... Du svarede slet ikke på spørgsmålet. Du sagde, at du ville ikke tage afstand fra personen, hvis der var en, der gjorde det, og du ville ikke kunne spise kyllingen. Ja. Spørgsmålet var... Ja,
hvordan vil I have det med vedkommende, Nå, okay. hvis en freder sig selv, så Emmy mister hovedet? Jeg vil ikke have det svært med personen, men jeg vil ikke tage afstand fra personen. Men jeg vil heller ikke kunne spise hende. Og lige for at lukke den, så tror jeg heller ikke, at jeg selv kunne finde på at gøre det. Af mange af de samme grunde, som Uma lige har ramset op. Er det efter, at vi har talt om det nogle gange herinde? Nej, At du... jeg har hele tiden haft den indstilling. Okay, så har jeg misforstået. Jeg har haft den der følelse af, at hvis jeg selv stod i den, har jeg sagt, at jeg var ærlig og indrømme, at jeg nok ville overveje det. Men jeg tror aldrig, jeg vil gøre det. At der er en høne, der skal miste sit liv, fordi at jeg står med det her, eller at det skal gå ud over nogle andre herinde, den tror jeg bare ikke vil smage særlig godt. Så. Jeg vil tage fuldstændig afstand fra personen. Jeg er lidt ligeglad med den kylling derude. Det er bare hele princippet i, at du får reddet, at vi har 6 tilbage. Og der er stemt. Folk har stemt, hvordan det skulle være. Og så for at redde sig selv, så vil du sætte en af dem, som at du har haft det så godt sammen med, der har gjort, at du er her i dag. Altså sætte dem i far. Det duer ikke der, hvor jeg kommer fra. Exodus? Har det på fuldstændig samme måde. Hvis jeg er nomineret, så står jeg så hiver jeg fat i frem med mine nosser, og så står jeg der, og sådan er det. Det der skal ikke være min fredningsnåde overhovedet. Jeg skal gøre mange andre ting. Ja, slet ikke. Jeg skal heller ikke få nogen andre til at sidde i min situation, når mig, der sidder der. No fucking way. Aldrig. Og jeg vil også tage afstand fra personen meget, fordi jeg følte, det var rigtig, rigtig dårlig stil. Så. Jeg er meget med. Hvad med dig, Thomas? Jeg synes, hvis man tog og hakkede i det billede, så ville det være lidt det samme som dengang Melander brækkede hjertet. At man ene og alene skulle afgøre, hvordan spillet skulle køres. Det ville være at få en lort og så bare give den til en anden. Og sådan, den vil jeg ikke have, kaster den videre. Så må du tage den ting, du får, lige meget om det er en rigtig, rigtig dårlig ting. Henrik og jeg er blevet nomineret den her uge, og det har vi ikke selv bestemt, men vi har fået den, og så må vi jo tage den og håbe på det bedste. Det er ikke, så skal man ikke kaste den videre på andre, det synes jeg er grimt. Men hvis man kan, ja, selvfølgelig, hvis man kan stå inden for det og synes, at det er en smart måde at gøre det på, så herre Gud, og jeg skulle nok spise den høn. Jeg har spist mange høns, som jeg har kendt. Men, og det vil ikke være så meget det, at vi havde dræbt en høne, som vi kender. Det kunne jeg sagtens spise, men jeg vil nok sidde og tænke på den person, der havde kastet lorten videre, og så vil jeg nok få lidt lortesmag i mig. Men jeg tror også, jeg har det lidt sådan. Emmy, jeg kan jo godt lide den der lortfugl derude. Så jeg vil da have det rigtig stramt. Og jeg mener, at flækker man hovedet af Emmy der, så skal man lægge sit eget hoved på blokken bagefter, så skal jeg nok hugge til. Det er uværdigt at sende den videre. Hvis jeg havde kunnet sende min nominering videre alle de gange, jeg har været nomineret, så har jeg aldrig gjort det. Det er noget, vi har bestemt herindefra, eller noget, man selv har været ansvar for. Og hvis det er noget, der er blevet bestemt herindefra, så er det jo fordi, det er sådan, det er. Så kan man ikke bare sige, det gider jeg ikke at se, jeg skal bare min egen vej, og jeg skal nå til mål. Hvis man er villig til at gøre det, så er jeg ikke villig til at snakke med den person. Det er helt sikkert, så jeg vil også holde afstand. Giv den gas ind der. Til alle, hvem vil du helst sidde i finalen med? Det må vi ikke svare på. Nej, det tænker jeg også, vi ikke må svare på. Det er taktik. Men det er Big Brother, der har taget spørgsmålene frem. Ja, siger spørgsmål som nej! Skal vi tage en runde så? Vi tog den der sidste uge, Ja, vi har da haft den. Ja, vi havde den for 2 uger siden. For 2 uger siden. Ja, men lad os tage den. Det er et spørgsmål. Hurtigt? Det ved jeg sgu ikke. Jeg synes, det er et spørgsmål, der skal tænkes længe over. Jeg er meget svært ved at lige svare lige nu, må jeg indrømme.
det kommer også meget ind på, hvordan folk klarer den de næste 3 uger. Hvad folk gør, og hvad de er villige til at gøre mod andre. Og sådan. Ja, sådan har jeg det også lidt. Det kommer an på, hvordan vi bliver aktiveret, hvordan vi viser os selv i de næste 2 uger. Det bliver meget spændende at se, hvad folk vil gøre for 500.000. Som ikke engang er 500.000, når vi har betalt skat. Det er papir, det kan brænde ligesom alt andet. Det er ikke værd at sælge sin egen røv for. Så det bliver spændende at se, hvad folk vil gøre for det. Jeg kan ikke sige, hvem jeg vil sidde i finale med. Er der nogen andre, der gør det? Jeg kan sagtens sige det. Jeg kunne godt tænke mig at sidde i finale med enten Hønse eller Amandodes. Eller ja, hvis det er 3, der sidder der i sidste uge, så kunne jeg da godt tænke mig det. Og det er ikke fordi, jeg hader de andre herinde, men altså, jeg har et godt forhold til de 2, og det er sådan, jeg har det. Klart. Ja. Det er bare det, hvor jeg siger. For mig er det ikke altid noget med forhold at gøre herinde. For mig er det også noget, hvor man kæmper. Det er derfor, jeg har virkelig i alle de her uger har det været mange forskellige grunde til, når jeg har været siddet derinde og skulle bestemme noget. Der har det ikke været, fordi at dem, jeg elsker allermest. Nej, det er hvem du tror, du kan slå, faktisk, ikke? I en finale. Nej, heller ikke derfor. Det er man jo nødt til. Hvis man, det er meget forskelligt, hvad jeg gør. Hvis jeg synes, en har kæmpet virkelig godt, hvis en har givet mig noget den uge der, så er jeg egentlig pisse ligeglad om, at jeg ser ham som største konkurrent, så bliver han herinde, eller hun bliver herinde. Jeg er meget forskellig. Det har varieret meget, de her 5 uger har varieret meget. Mit vedkommende i hvert fald. Jeg synes også, at os, der er tilbage her, vi er meget stærke karakterer. Jeg kan lide alle sammen, og jeg ville skulle kunne lide at stå i finalen med jer alle sammen. Så åben kan jeg ikke tage den. Altså, jeg kan hæve mig, fordi jeg kan sige, jeg ved ikke, om jeg kan vinde over ham, hvis jeg sidder i en finale. Men hvis ikke, at jeg sidder i finalen, altså hvis jeg sidder i finalen sammen med Uma, så er det hans skyld, at jeg sidder der. Fordi, ja, det har bare givet mig så meget herinde. Hvis ikke, at jeg havde haft en at lave sjov med, så havde jeg ikke været sjov. Hvis jeg ikke havde haft en at hygge mig med, så havde jeg ikke hygget mig. Selvfølgelig har jeg kunnet hygge mig med rigtig mange herinde, men lige siden 3. eller 4. dag, der har jeg haft det godt sammen med Uma, og det, ja. Og så selvfølgelig vil jeg da også gerne sidde sammen med andre, men der er bare et forskel der. Ja. Er den død? Yes, tror jeg. Er det der? Og et billede. Må du se? Hilsen fra Randi til alle sammen i Big Brother-huset, og en helt speciel hilsen til Thomas. Hilsen fra Randi til alle sammen i Big Brother-huset, og en helt speciel hilsen til Thomas og Amanda. I skal have stor tak for det uforglemmelige gave, jeg har modtaget. Godt lavet af uld og kærlighed. Stort tillykke med i de sidste 6. En varm hilsen fra Randi. Og Randi har halsterklæde på. Send den lige rundt. Ja, det er super fedt. Ej, hvor er det fedt. Randi! Klasse. Randi. Ej, det var ubehageligt, at hun var åben. Ej, hvor sjovt. Ej, hvor hun fin, Randi. Prøv at høre. Nej. Jeg sagde, hun var så. Nå, nej, altså jeg tænkte bare, om du går korn hende. Nå, for Jeg synes, hun ser da helt rar ud. Nå har dem. Hun har det der ansigtstryk af, altså. Ja, sådan. Ej, I er godt nok fjollede, hva'? Der kan vi gemme. Randi, du er rigtig køn. Du er køn. Ung dame. Ja. Det er ikke en dum farveting, eller? Nej, den er faktisk rigtig god. Hvor sjovt. Ej, hvor grineren, at Larsen har sendt det til hende. Så hurtigt. Hvordan fanden har de hendes adresse? Weird. Det er bare kontakt hende. Tak. Weird. Der bliver Det siger lige til sammen. Jeg er bare en lille snuder. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at høre jeres top 3 over de 3 bedste uger i Big Brother 2012. I må meget gerne begrunde jeres valg. Skal vi tage den vej? Jeg skal tænke et øjeblik. Okay, vi tager den vej. Ja, Thomas, du sagde det før mig. Jeg synes, kærlighedsugen, den var fantastisk. Altså, jeg var virkelig, virkelig glad for den. Det er jo fordi, at der var masser af skuespillere klædt ud, og jeg elsker den slags der. Vikingeugen, det er jo også fordi, at klæde ud igen. Jeg havde blond på ryg på. Det var skide sjovt.
Og så var det min fødselsdag, og vi fik lov til at komme ud af huset, så bla bla bla. Og så vil jeg sige, ignoreringsugen, den var rigtig, rigtig sjov også. Ja, det er lige det, jeg husker nu. Jeg synes, den er svær. Sidder deroppe, det ser lidt mere seriøst. Ignoreringsugen synes jeg også var fed. Super fed. Så jeg slog mit ben. Hvad for nu? Ignoreringsugen. Nå, ja. Den synes jeg var vildt sjov, fordi altså, der skete så mange ting, og der var så mange underlige ting, og man tænkte bare, fuck mand, jeg skal ikke sige noget, jeg må ikke kigge på noget. Super fed uge. Jeg kunne også rigtig godt lide kærlighedsugen. Der var super god stemning. Vi samarbejdede sindssygt godt. Synes jeg. Og så må det være svensk ugen, fordi der kom min kæreste. Der er blevet fyldt op. Dejligt. Og det kan man godt sige, fordi det er en pige. Ja, det må være det. Jeg synes, ignoreringsugen også. Det er også så pisse sjovt, alle de ting, der skete, og man er og ignorerer, og der kommer en dværg med en pony og slår rundt midt i det hele. Hvor sjovt er det? Og bare den med, jeg sad lige her sammen med Christian, så jeg kigger den anden i øjnene og sidder og snakker om et eller andet. Og så kommer den der latterklub, og de sætter sig bare ned ved siden af sig, bare griner og sådan noget, der er lige ind i hovedet, så sætter sig en lige her og bare lige op. Og den der samtale, vi er nødt til at skal holde kørende, den kommer bare længere og længere ud, sådan at det bliver tit sådan, at han bare sidder og siger, ja, og jeg siger, okay, ja, okay. Og det var så plat, og til sidst flækker vi bare begge to. Det var fandme sjovt. Jeg synes faktisk også, den der halvtræller den synes jeg også, der var sjov. Kærlighedsuge, jeg synes, det var sjovt at lave skuespil. Også fordi det var en god måde at ligesom... Nu havde vi haft ja-nej-uge, nu var vi i gang, så synes jeg, det var en god måde at ryste det sammen nu. Og så synes jeg også, de sidste... Nej, det synes jeg sgu egentlig. Det er nok det. Jeg synes også, de sidste par uger, de har været gode, men så var Patricia alligevel røgnet hjem, og så Katrine røgnet hjem, og uge før det, så røg Guido hjem. Så der har hele tiden lige været sådan en... Hvor det har haft sådan lidt en træls... Endelig. Ja. Slutning hedder det. Helt klart første uge. Den bedste uge ever. Der var alt for mange. Altså, jeg var fyldt op med energi, og jeg følte mig den sejeste på hele planeten, altså. Jeg følte, jeg var Gud. Altså, det var for fedt. Hele ugen, der var jeg bare fyldt op med positiv energi, og nye mennesker, man havde ikke snakket med dem eller noget som helst. Det var helt vildt, jeg husker. Og så synes jeg, 50'er-ugen, der var pisse hyggeligt. Det var ligesom der, hvor jeg ligesom bare gik fra sådan med drenge. Jeg synes, det var rigtig hyggeligt. Jeg fik lige sådan lidt mere drengehygge, synes jeg. Hvor jeg lærte, at jeg skulle også godt dreje drenge alene og have det ekstremt sjovt. Drikker stive og sådan noget. Og så kuffertugen, den der. Der var nogle ting, der gik op for mig, og det kan godt være, at jeg sad og blev nomineret, men jeg synes alligevel, den var god, fordi at jeg fik tænkt på en masse ting. Så det var det. Jamen, der er Thomasen. Jeg synes også, 50'er-ugen var fantastisk. Vi lavede så mange forskellige ting og brugte tid på det. Hvor det ikke bare var 20 minutters gokkelfodbold ude i haven. Men at vi var over i det værksted i 5-6 timer, eller så, jeg ved ikke, hvor lang tid det var. Og bare havde det skide sjovt at løse en opgave sammen. Og dagen efter sad vi og broderede og rendte rundt i vores morfartøj. Jeg synes, det var så sjovt. Jeg kunne også rigtig godt lide svenske uge. Den synes jeg var sjov. Fordi Amanda ikke var her. Spasser mig. Nej. Fordi jeg kan godt lide næste uge, for der er Thomas her. Så kunne jeg også godt lide ignoreringsugen. Den var altså også, den var sindssygt sjov. Jeg kan aller bedst lide vikingeugen, for der kommer jeg tilbage. Dårligste uge. Luk kæft. Og så kan jeg også godt lide... Man er helt lost. Jeg kunne også godt lide venindeugen. Fordi at Denise og Mette var her, og hvad nu det hedder...
Og knaldperlen kom og alt det der. Det var også en god uge. Eller, det var ikke venindeugen, men det var jo ugen før, ikke? Ignorerings. Var det ignoreringsugen? Ja, der var de kom der til weekend, men der var det der ignoreringsmøde færdigt. Ja, men jeg synes, at det var for fredag af, hvor de kom sammen med knaldperlen, og så til næste fredag var det godt. Og så må jeg måske tage også den der skæbneugen. Det synes jeg også var en genial måde at udfordre på, og det var også så meget op til tilfældighederne, hvem der trykkede. Jeg er lidt ked af, at vi ikke fik lov til at få et eller andet med at skulle æde en masse biller, men det fik vi jo så i den her uge. Henrik. Hej Henrik. Du virkede faktisk pænt begejstret for de orme, du skulle spise. Vil du spise 1 kilo orme for 500.000, eller vil du hellere sende den chance videre til Umar? Altså, hej Pernille. Jeg skulle spise 5 melormer, og så ved jeg lige hvad de andre der de hed, men dem var der nok en 10 stykker eller 15 af, og det er jo lige til at komme igennem. Sådan nogle små krabater der. Jeg tror, de vejer ret meget, så 1 kilo. Det vil nok være sådan halvvejs mange orm. Ja, for 500.000, ja, det havde jeg da helt sikkert gjort. Det er da lige til. De smagte sgu fint. Det var sådan lidt creme, lidt popcorn-sagtigt. Men apropos popcorn, så vil vi gerne have det til i aften, Big Brother. Men hvis jeg skulle kunne... Nej, jeg synes sgu, hvis jeg skulle kunne sende noget videre til Umar, så skulle der være lidt mere ben i. Altså 1 kilo orm, det er jo ikke noget, du Det skulle være noget med et knogleværk indeni. Det skulle være... Så skulle der være lidt mere i. De der orm der, de var sgu fine nok, du. Så den beholder du for dig selv. Ja. Og Pernille, hun har også været meget aktiv. Det kan være, der er flere, der hedder Basile. Spørgsmål fra Linda til alle. Hvordan ville I have det med, hvis seerne fik mulighed for at bestemme en uge? Bestemme nu. Nominering. En uge? Jeg tror, det er sådan en ugeopgave. Bring it on. Det ville være fucking sjovt, at seerne fik lov til at bestemme en ugeopgave. Vil det ikke? Jo. Det synes jeg. Det ville være helt vildt fedt. Det var Det ville være sindssygt hvad de fedt. kunne finde på. Det er da okay. Ja, sådan fra dag til dag. Eller bare fra opgave til opgave. Sådan en hel uge. Random uge. Det synes jeg. Det kunne da Så være fortryder jeg måske lidt, at jeg har sagt det med de orme så mange gange. Men jeg tror også, der vil kunne komme nogle rimelig syrede forslag, hvis... Også fordi de kender os, dem der følger med, kender os så godt. Ja. Så de vil vide præcis, hvad der vil være svært at spare. Bring it on, man. Så bare sidde og kigge på. både og. skal måske lige passe lidt på, fordi det kan man måske godt komme til at slagte sig selv lidt på, det der. Ja. Jeg synes, det ville være genialt. Fordi seerne netop kender mig så godt. At jeg håber på, at de vil kunne gå ind og stikke til mig. Og ikke til os alle sammen. Hvor jeg måske tænker, ligesom Umar. Og ryge. Det er sgu da ligeglad, hvad jeg slår. -agtigt. Hvor seerne kan gå ind og sige, de kender mig. Hvad så, hvis seerne skal bestemme nu, og du går hjem på, at du kan ikke komme ind eller sætte dig i sådan en dragt der igen? Fordi det synes jeg, det er jo sjovt at se, at du blev helt vildt febrilsk. Så er det sådan, så er det fordi, jeg ikke klarer en opgave, og så må jeg til hjem. Okay. Men så bestemmer seerne jo så også, om opgaven har været for meget, eller den anden, der sidder ved siden af, skal ryge hjem i stedet for. Jeg synes, det kunne være så fedt. Det kunne. Det synes jeg også. Også fordi seerne har alligevel givet udtryk for, hvad de godt kunne tænke sig af os. De har sådan sagt, I sover for meget, og jeg er også blevet prikket til et par gange omkring, hvornår træder du i karakter, og bla bla bla. Hvis de havde en idé til, hvordan det kunne ske, så kom endelig med det. Hvis I gerne vil se det, så prøv. Kom. Ja. Kom. Det synes jeg kunne være helt vildt fedt. Er der flere til det? Nej. Spørgsmål fra Anne Mette til Umar. Hvad har du lært af dit ophold i huset indtil nu? Puha. Det er et svært spørgsmål, hvad jeg har lært. Anne Mette. Altså, der sker så meget herinde. Det er så intenst, at jeg tror, at jeg finder ud af, hvad jeg har lært, når jeg kommer ud herfra. Så får jeg tid til at lige gennemarbejde alle de der uger der. Altså, du kan se, fra uge til uge, der er jo kæmpe stort forskel på de temaer der, som vi har, hvad vi skal fokusere på, om vi skal holde os vågne, eller om man skal gå og være paranoid hele tiden, fordi der er frys. Man når slet ikke at
Jeg gør jeg i hvert fald ikke. Og jeg tror, jeg finder ud af det, når jeg kommer ud herfra og kan kigge tilbage og så sidde der på min sofa. Nå jo. Men indtil videre, hvis jeg lige skal sige en lille ting, så er det, jeg er blevet bedre til at lytte, synes jeg. Bare sætte mig ned og så lytte. Ja. Spørgsmål fra Allan til alle. Hvem ser I hver især som vinder af Big Brother år 2012? Hvem har offret sig mest for fællesskabet, og hvem har rykket sig mest? Skal vi tage en runde? Det bliver vi næsten nødt til. Skal vi starte med hønser dernede? Hvis jeg vinder, så vinder Umar. Hvem har offret sig mest for fællesskabet og rykket sig mest? Er det Umar? Han har i hvert fald offret sig for fællesskabet. Men hvem der har rykket sig mest, det synes jeg slet ikke, der er Umar. Du vil ikke komme med et bud? Jeg tænker lige, fordi der har været ret mange herinde, så jeg prøver lige. Om det må være os, der er tilbage nu, ikke? Ja, det tror jeg. Den er også svær. Ja. Det synes jeg. Jeg synes selv, jeg har rykket mig så ekstremt meget. Og så mange punkter. Det vil jeg. Og jeg vil give det at sige mig selv. Umar? Jeg har det sådan svært ved at sige det der med at rykke sig. Og Hvem synes du er vinder? jeg synes, Hønse gør det rigtig godt herinde. Det synes jeg. Men rykke sig. Jeg synes, Hønse er jo bare Hønse, som han nu var fra starten af. Og jeg synes ikke rigtigt, at han har ændret noget, eller har sådan... Nej, nej, jeg synes ikke, han har rykket sig. Når jeg tænker rykke mig, så er det sådan fra, hvad man var før man kom herind, og så til nogle af de ting, man har åbnet op for. Det er det også. Ja. Er der andre? Michelle? Uds? Jeg synes, at den er svær. Jeg vil lige prøve at læse op igen. Hvem ser I hver især som vinder af Big Brother år 2012? Hvem har offret sig mest for fællesskabet, og hvem har rykket sig mest? Jeg synes, alle har offret sig. På hver deres måde. Så det synes jeg fandme er svært at svare på. Hvem jeg lige umiddelbart kan se, om jeg rykket sig mest, vil jeg sige Thomas. Han har åbnet meget mere op, og synes jeg, i forhold til i starten. Der føler jeg, at du var meget mere lukket. Men Hvem ser du som vinder? hvis ikke det skulle være mig selv. Nå ja. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg synes også, der er tilbage, alle sammen er værdige. Jeg kan ikke sige. Ja. Så det kan jeg ikke. Alexander, vil du svare? Nej. Jeg gider sgu ikke. Vi skal helt Jeg synes, jeg vil bare sætte mig selv på, og det gider jeg ikke. Fordi jeg synes ikke, man skal sidde og sige, altså jeg kan godt sige, jeg kan derfor sige, at alle sammen er så værdige hen. Men det er forfærdeligt at småde, og vi alle sammen sidder og offrer sig. Jeg har også stået og ser, Uma har også stået, mens familien kom ind. Og han har også offret sig folk. Og, altså der er mange ting, jeg har set folk, der har offret sig for fællesskabet. Bare på nogle forskellige uger. Altså, måske var jeg ikke så meget fællesskab, som nogen synes i Malander, men så for eksempel ugen efter, så stod jeg, hvor jeg græd af helvede til mens min far så ind, fordi jeg vidste, at folk ville have de brev der. Det er forskelligt, hvad man gør herinde. Så derfor vil jeg bare vælge at sige, at jeg gider ikke svare på dem. Det tror jeg sgu, desværre. Thomasen? For mig er det at ofre sig for fællesskabet ikke et kriterie for at være en vinder overhovedet. Nej, der står også, hvem har offret sig Ja. mest for fællesskabet og rykket sig mest. Og så er det en anden linje, Ja, hvor der står. men det synes jeg ikke er relevant. Jeg synes, det er relevant, hvem der har taget opgaverne til sig, og hvem der har gjort nogle ting, de ikke havde forventet at gøre, og udnyttet den her opgave og fået så meget ud af den som muligt.
og taget chancer og taget imod udfordringer og prøve at rykke sig og være ydmyg omkring hele spillet. Det synes jeg selv, jeg har gjort, men jeg synes også, at jamen selvfølgelig, jeg synes, at vi alle sammen har gjort det godt på hver vores måde, men jeg synes Alexander har rykket så meget siden starten. Det gjorde han hurtigt. Eller ikke sådan hurtigt, men inden for en måneds tid havde jeg i hvert fald ændret syn på ham rigtig meget. Og jeg synes, han har udviklet sig meget fra at være drengerøv til at have mere end det. Og det synes jeg betyder noget. Men du kan ikke sige, en du ser som vinder? Jo. Nexus? Eller mig selv. Jeg ser alle sammen som vinder. Fordi alle har udviklet sig og gjort noget, men jeg synes netop det at tage imod udfordringer og tage chancer, det synes jeg fik det rigtig, rigtig højt for mig. Ja. Jamen, hvis jeg ikke selv skulle vinde, så skal Umar. Og hvem der offrer sig mest for fællesskabet, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Det skulle... Der er ikke nogen, der decideret har offret sig. Altså, det ville jo være at sige, så går jeg, fordi du skal ikke gå. Eller sådan et eller andet. Offre sig, det er jo... Det er man kan sige, det vil jeg sige, det er Umar. Altså, hvor han vælger at vi får. Og det var også Umar, der fejlede sin opgave jo. Ja, det er alligevel, jeg synes bare, det vil jeg sige... Det altså, ikke for no offense, nej, jeg synes, det var meget flot. Ja, det var det da også. Og vi var da glade for, at han havde gjort det. Det var da slet ikke det. Og det var da virkelig nederen, han ikke var der på vores 2-månedersdag. Selvfølgelig offrede han sig. Det gjorde han da. Og hvem der rykkede sig mest? Jeg synes, jeg selv har rykket mig rigtig, rigtig meget. Fra hvem jeg var, da jeg kom herind. Ikke mine holdninger, men mere, at jeg er lidt mere tolerant måske. Og lytter på, hvad folk har at sige, bare, i stedet for bare at råbe op. Det synes jeg. Spørgsmål fra Steven til Umar og Henrik. Hvad er boldene lavet af, som I spiller med? Vi har mange, som synes, spillet er Epic. Hvad er epic? Så spørger de jer, når det er mig, der har lavet dem, mand. Ligesom at sige cool, fedt. Okay. Sådan. Var det ikke Melander, der lavede det? Det er mig, Melander, der har lavet dem. Ja. Må jeg lige lov til at sige, at det er mig, Melander, der har lavet den lige meget hvad. Så det kan godt være, at jeg har brugt dem, men det er mig, Melander. Spørgsmålet var til Henrik og Umar, så vidt jeg kan huske. Nej, sig, hvad Nej, det er lavet af. Det er Jeg ved ikke, hvad det er lavet af. Jeg har bare spillet med dem. Er ikke bare noget ris i? Noget staniol eller noget film? Eller? Hvad er de lavet af, Ja, det må være nu. Så må de spørge mig næste gang til Facebook-fredag. Hvad er at være børnefornærmet for satan? Jeg giver dig shine lige nu. Nej, det er dig, jeg gør der har ikke. lavet boldene. Hvad? Det er dig, der har lavet dem. Hvad er de lavet af? Lille smule ris, sølvpapir. Lille smule ris, sølvpapir. Tape. Farve. Så sølvpapir, tape og ris. Det er et fantastisk Og gaffatape. Og gaffatape på nogle af dem, for at det kan holde. Dem, der holder bedst, det er dem med gaffa. Det er det med gaffatape. Ja. Spørgsmål fra Susi til alle i huset. Glæder I jer til, at finalen snart er der, så I alle er ude i huset igen? PS, jeg kommer sgu til at savne jer, når Big Brother er slut. Ej, hvor fedt. At der seriøst er en, der sidder og skriver det der. Ja. Det kommer til at savne os, når det er slut. Jeg glæder mig helt sindssygt til finalen af der, så vi kan komme ud af det her hus og snakke ordentligt sammen. Ja. Jeg er træt af det der, du ved godt, et eller andet lort, fordi man ikke må sige et navn, eller man ikke må sige et eller andet. Jeg glæder mig så meget til at komme ud, fordi så kan man også få bearbejdet noget af det her. Ja. Man kan ikke bearbejde en skid. Bare den uge, jeg var ude, det var sådan helt fuldstændig. Så kom jeg tilbage, jeg tænkte bare, what the fuck is going on? Men det var heldigt, at jeg ikke var ude mere end en uge, for ellers havde den bare kørt for fulde gardiner, når jeg var kommet tilbage. Så jeg glæder mig til, at vi alle sammen er ude, så vi også kan se nogle ting sammen, og jeg kan fortælle nogle ting. Fordi der er også mange ting, jeg ikke må fortælle. Fordi jeg glemmer hele tiden, at du har været rundt hjem. Ja, jeg har været ude, og jeg har jo set noget og hørt noget og alt sådan noget her. Men det kan jeg jo ikke fortælle. Det er jo bare noget, jeg har. Så det glæder jeg mig da til, at jeg kan komme ud og fortælle og alt det der. Så jeg glæder mig helt sikkert. Jeg kommer også til at savne alle vores Facebook-fredag og Facebook-hilsner på vores tablet og at Big Brother der siger, at vi skal stoppe om morgenen og alt det der. Det glæder jeg mig til. Jeg kommer til at savne det. Hele sammen. Glæder mig sgu også til at komme
ud, som du siger, og man kan snakke ordentligt, man kan bearbejde tingene, og man kan mærke sin udvikling. Jeg kommer nok også til at savne det at være her, men jeg glæder mig enormt meget til finalen. Og så vi siger, hvem Danmark gerne vil have, der skal vinde. Holy shit. Ud fra dem, de har at vælge imellem. Jamen, det er deres egen fejl jo, hvis det... Ja, men hvis der sidder 2 meget stærke op ad hinanden, Så er alligevel kun en af dem, der skal. så er der kun en af dem, der kan være Så blive der er en, der der, rører ud, som der måske kunne have vundet Så over måske- 3 eller 4 andre herinde. Lige præcis. Altså, hvis nu det var. I hypoteten. Men jeg glæder mig fandme også til finalen. Det gør jeg. Det Jeg var glæder mig bare til jeg at slet ikke komme regnet med at hjem komme og så se langt her. Jeg glæder mig rigtig, rigtig, rigtig meget til at komme ud herfra. Og som I siger, også sidde og tale sammen. Hvor at man ikke skal ind i skriftestolen 10 minutter efter, fordi at jeg har haft en diskussion med Thomas. Og så skal sidde og forklare det derinde. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Bare slappe af. Og så jeg kommer til at savne men jeg kommer ikke til at savne det her. Det er jeg ret sikker på. Det har været rigtig sjovt og spændende, og jeg glæder mig til den finale forhåbentlig. Men det er okay. Jeg vil sige, jeg glæder mig også, fordi at hvis man nu rører ud alligevel fra nu af, så er der bare ikke særlig lang tid alligevel til. Man skal være derude. Altså, jeg tror simpelthen, at jeg når ikke engang på arbejde, før jeg skal til finalen og kigge ud og have vundet, eller hvis det nu er mig. Men altså, forstår man. Det er rart, Hold der ikke er fest. lang tid tilbage, mand. Hold nu op, hvor er det dejligt. Og så man ikke sidder på den anden side og tænker, okay, der er her lang tid, de hygger sig, nu skal der det og det. Hvis man rører ud nu, så er der altså ikke sådan, så lang tid, og så er det slut. Så man går ikke glipper så meget. Altså, Vi har Og fået folk vores når heller ikke at kage. glemme en. nej. En masse år der til finalen, kommer til finalefesten der. Du kan ikke komme ind her der som privatfest. Jamen. Fordi man er røget ud som den første, eller man er bare blevet helt glemt, eller et eller andet. Hvem er du? Kommer Leslie ind. Hvem er du? Altså, hvad vil du her? Du står ikke på Hvad var det, du listen. sagde, du hed? Ej, det er plovmand. Nej, der var der en, der røg hjem for hende. Nå, læs lådes, eller? Ja. Les Lodes. Ja. Helt vildt. Var det det? Som helt vildt. Var det den sidste? Hov. Ja. Ja. Vi mangler hønse. Glæder du dig også? Ja. Hvad med dig, Thomas? Jeg glæder mig også.